Hvad gør det for kroppen at være meget overvægtig? Det kommer an på, hvor lang tid det strækker sig over. Man kan sige, at generelt så er det jo ikke særlig godt for kroppen at være overvægtig, fordi det er en stor belastning for især knogler og led, men også for hjertet for eksempel, hvis man er meget overvægtig. Og sådan på længere sigt, så kan det give diabetes, især den, der hedder type 2 diabetes, som er sådan en, der er meget afhængig af blandt andet, om man er overvægtig. Så er man meget overvægtig, så kan man få den her type sukkersyge. Og faktisk så har man set nogle børn også i Danmark, der får den her. Førhen der kaldte man det for gammelmands sukkersyge, fordi det var tit ældre, overvægtige mennesker, der fik det. Men nu er det faktisk også børn, der får det. Og har man den her sukkersyge, eller type for sukkersyge, så har man svært ved at optage det sukker, man spiser, eller de kulhydrater, man spiser, og det fedt, man spiser. Så det kan have sådan en effekt, at man så egentlig bare bliver tykkere også. Så kan man få forhøjet blodtryk, og man kan få hjerte-karsygdomme i det hele taget, blodpropper og sådan noget, har man højere risiko for at få, hvis man er meget overvægtig. Ja. Ja. Hvad kan man gøre, hvis man er sådan rigtig overvægtig og gerne vil tage for eksempel 30 kilo? Ja, der er jo to ting. Dels så kan man spise mindre, og så skal man lave noget mere, altså for eksempel dyrke noget mere motion. Det behøver ikke være til at starte med. Mange, der er sådan rigtig overvægtige, de er svært ved at løbe for eksempel, eller sidde på en cykel, fordi det går ondt i bagdelen på grund af sadlen og øget vægt på bagdelen. Så det kan til at starte med, så er det måske bare, at de skal til ud og gå. Ja. Men sådan, at de får øget deres forbrænding, og så sætter mængden af mad ned. Ja. Hvordan er din kunders indstilling sådan, i forhold til, når de starter og når de slutter? De fleste, de er sådan ret motiverede, når de kommer og skal starte. Og sådan, nu skal det være, og nu skal jeg tabe mig. Så når de finder ud af, at det faktisk kommer til at kræve, at de skal lægge deres livsstil lidt mere om, end de nok har regnet med, så er der nogen, der går en lille smule i sort. Ja. Og så må man så starte med at sige, jamen, punkt 1, det kunne være, at du ikke skal spise slik andet end 2 gange om ugen. Ja. Så kunne det være der, man startede. Og så må de finde nogle andre ting at spise i stedet for. Ja. Så det er sådan nogle små skridt, man tager. Ja. Men langt de fleste, når de så opdager, at der begynder med at ske noget, så bliver de også sådan endnu mere motiveret og begejstrede, og så får den ikke for lidt. Ja. Hvordan tror du, fremtiden kommer til at se ud med hensyn til fedme? Altså, jeg håber, at vi har nået den der top i forhold til, hvor mange fede og overvægtige der er her i Danmark. Men jeg kan godt være bekymret for, at udviklingen, den ikke er stoppet, at der kommer flere og flere. Så, og vi er jo tæt på sådan de der amerikanske tilstande. Så også når man bare går en tur i byen og ser, jamen, der er jo rigtig, rigtig mange, der er overvægtige og fede. Ja. Også mere end sådan, der har været bare for 10 år siden. Ja. Men de der kæmpe amerikanere, dem ser man heldigvis ikke så meget. Ja. Tusind tak for interviewet. Det var så lidt.